Gmail er den her. Nej. Han er 3. Ja. Som er uge 3, lad os da købe 4. Jamen, så prøv at tage den her med, og så ser vi, om det kan være den der. Det kan de ikke. En boy her. Ja, det er kun den vej. Den her vej, den er. Hvor meget næ, tror du? Over et år. Og det er de skinner, vi lavede sidst. Nå, det er en ovn, der spiller. Så er en radio. Nej, det er kun radio. Er det en radio? Ja, den kan, en transistorradio, den kan spille hele den sal op her. Så her, det er de der, hvad du laver model til, Karsten. Det er de der skinner, der ligger her. Åh, det er dem, du har lavet det her. Det går lige hen, så. Jeg forstår, at vi er nede på scenen, og snakker om mig, så kan vi op, og han er der sammen. Og hvis vi går her sammen her og snakker her, så kan dem, der står nede på scenen, vi hører. Det vilde de har i gør måske, hvad hedder det, sat dog en stol op. Det skulle det have været jo. Ja. Hvad skulle det have været, sagde du? Det skal stå, det skulle have stået 2-2 her. Ja. Er det da ikke særlig smart? Nej, men det har man lidt helt fint. Men det er bare fordi, at det er nogen, der har fået. For så får du alt for blød akustik. De sluger jo akustik. Hvis du skal lave symfonisk musik, så skal du have hård akustik. Og så kan det ikke nytte noget, at de folk får lavet kolen med overfor. Fordi så mister du noget af akustik. Det får jeg stål med hård klær. Man kan også bruge salen til andet musik end symfonisk. Det er hvis de er højdeskræk, så hvis de kommer ind hernede på den her række her. Se hernede, der kommer folk jo ind, når de skal i tage. Der kommer jo ind hernede. Hernede, så er der jo garderob derovre. Og dernede, det er så, hvad hedder det, caféområdet, og det der, nede under den. Og nede under den her, der er den der DSB-kiosk. Det er hernede i det niveau, det er derude, hvor den der, hvor det er glas for det. Det er den der DSB-kiosk. Det er der, hvor de har billetsal til tog og alt det der. Så kommer de her med teaterpolitik. Så kommer de op her. Det skal du have lidt. Jeg ved ikke, skal vi gå op og tage, se teknikketager, inden vi går ned? Ja. Jeg skal have med min jakke. Her kommer et publikum heroppe. Oj.
helt vildt. Koncertsalen. Og det er egentlig kasser der, det er de der rullegardiner, jeg snakkede om, som kan køre ned. Som kan køre ned under. Ned under langs med væggen. Er det bare et horn, Jan? Den har vi så hejst op her igennem, og så jo den jernstang igennem der, så hænger de der i. Og alle veje er kort af i de rigtige længder ind til og det der. Men der skulle have hængt et spil heroppe i dem her. I de bjerke skulle have hængt et spil, så de kunne have justeret dem. Men det har de sparet væk. Og så har de fået de der mobile scener i stedet for. Der skulle have hængt sådan noget spil, der, ligesom det her, som man kunne have. Det har du heller ikke set, den karm lige her, den er kommet i sig. Altså er det blevet godt med detaljer sådan? Ja, altså det her, det er noget pis med det her. Kan du prøve at se her? Det gør de hver dag. Det er kun fordi de har koncert her. De starter her igen kl. 1:30 i eftermiddag. Og der er koncert her i år, så det, vi har begrænset arbejdstid til det her forsøg. Det er derfor, jeg har sagt til Rasmus, at kun der, for ellers normalt kan vi ikke komme ind om dagen. Så kan vi komme til klokken, den er 9:30 om formiddagen, og så kan vi efter klokken 4 igen. Så derfor så er det lidt tid. Til hvad? Til kor. Når de kommer ind her, så kan de komme den her vej ind. Så kan de komme op her. Op på den korbalkon, hvor I kom ind. Nå. Men nu går vi lige den anden vej ud til det her. Jamen, har de ikke nogen værelse, de skal ved i, hvis det er noget optræden eller noget? Jo, men det er ude foran. Helt ude foran ude i vand, nede i det plan, hvor vi er nede i nu. Og så skal de hele vejen rundt? Så kommer de ind og lige i gang nede, hvor vi er der, vi vil lave luft, og der vil gå ud. Smed væk de der stålplader, ikke? Det perforerede stålplader med sort rockwood indbag, ikke? For at tage. Men nu må vi jo så heller komme til sagen, Carsten. Jeg synes, vi kan finde alt det, hvad jeg har i gang med her. Thank you.